Godmorgen guys, og velkommen til den her vlog. I dag der er det torsdag den 8. december 2022, og i dag der bliver det en mega god dag. Der er blå himmel, og solen skinner vitterligt for første gang i... altså for evigt. Og jeg vågnede nærmest med en chok, fordi hele min lejlighed er jo faktisk lys. Jeg kan jo faktisk godt se noget inde i den nu, den er ikke bælmørk. Så kan det kun blive en god dag. Jeg kommer til at vlogge i dag og i morgen, og der skal ske en masse hyggelige ting. Jeg skal ud med mine veninder i dag, og jeg skal holde julefrokost i morgen, så det bliver mega fedt. Og så skal jeg også bare lave en masse praktiske ting, for eksempel købe julemad. Jeg har købt en and, det gjorde jeg i går. Men klokken den er lidt over 10, og jeg synes egentlig bare, at vi skal komme ud og fjerne, fordi solen skinner, og det er bare så dejligt. Jeg skal også lige fubre noget morgenmad. Jeg skal lige have lidt mad i maven. Jeg sagde i min tidligere vlog, at min døgnrytme er lidt fucked. Det er fordi, altså, jeg kommer til at falde i søvn alt for sent, og så står jeg alt for sent op. Så den skal jeg lige have vendt lidt. Altså, jeg har så optur over, at det er så godt vejr. Ja, jeg havde vitterligt ikke noget i mit køleskab i går, så jeg var nødt til at handle ind i går. Så nu har jeg noget mad. Min and ligger lige der. Den var dybfrosten, men så sagde min mor, at jeg skulle tage den i køleskabet, fordi så kunne den sådan tø op imens. Ja. Jeg tror faktisk, at jeg vil lave en toast. Det er lidt lang tid siden, og det her er faktisk lige til at lave. Overvej lige, hvor sådan baggårdshyggeligt-agtigt der er ud af mit vindue her fra køkkenet. Og det der snefrost på tagene, det gør det bare virkelig meget bedre. Ej, hvor er det hyggeligt. Det er sne. Woohoo. L.M. Så er der sgu mad. Lækker. Og jeg tænker egentlig bare, at jeg lige vil sidde og se noget på mit fjernsyn. Se min lille nisse deroppe. Hvis I så min seneste vlog, så ved I, at jeg har pyntet op til jul. Den er ret cute, den der. Og så er jeg sådan nogle julehjerter hængende i vinduerne. Bon appetit. Jeg sidder lige og skal til at lægge en lille make-up. Nu kan I se det der. Det er alternativ gardin, fordi jeg bestilte mine gardiner for virkelig lang tid siden, men der har været totalt lang ventetid. Men den 14. december kommer mine gardiner og bliver monteret, så det glæder mig til. Jeg har lige en kampagne, jeg skal lave, som skal op på Instagram Story. Den skal sendes til godkendelse i morgen, så jeg tænker bare, at jeg får den lavet i dag. Jeg ved jo ikke, om jeg har lidt tømmermænd, når jeg vågner i morgen. Så nu får jeg bare lige lagt lidt makeup. Klokken den er 12.32, og jeg kan lige give sådan et lille overblik over, sådan, hvad der kommer til at ske i dag. Så herefter jeg lige har gjort mig lidt klar, så skal jeg som sagt lige skyde den der kampagne. Og når jeg er færdig med det, så tænker jeg faktisk lige at tage ind til Indre By, for blandt andet at gå i Søsterne Grene. Det plejer altid at have noget vildt flot gavepapir, så jeg skal i hvert fald have noget til de julegaver, jeg kommer til at købe. Men også fordi, at i morgen, der skal jeg holde julefrokost, og der skal vi lave pakkeleg. Så jeg skal også lige have nogle pakker. Jeg har seriøst en minimal foundation på lige nu. Altså min hud, den er blevet så flot. I går aftes, der lå jeg så nogle af mine vlogs fra sådan marts-april. By the way, jeg synes, de er mega gode der fra den tid. Og der kunne jeg bare godt se, at min hud, den bare var... Ja, men jeg var jo så også på ISO der. Men det er helt vildt, hvordan det er gået væk. Altså, jeg har kun ar tilbage nu, ikke? Og jeg har simpelthen taget den her bronzer i brug. Jeg ønskede mig den jo i julegave, og så var der simpelthen et sødt PR-bureau, der valgte at give mig den. Jeg synes bare... Den er god, og den dufter sindssygt. Altså, jeg skal være så lækker i aften. Jeg har købt et sæt fra Juicy Couture. Juicy Couture. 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 Jeg har også en bluse på derfra nu, og jeg har købt fra 3 forskellige steder. Jeg har købt fra Nelly, jeg har købt fra JD Sports, og jeg har købt fra Asos. Så jeg skal have sådan et vildt fedt sæt på i aften. Altså, I kommer til at se det. Jeg kommer til at være så glam. Jeg overvejer også at tage falske vipper på, fordi jeg bare tænker sådan, okay... I'm gonna go all in. Jeg skal også snart til frisøren, og jeg glæder mig sindssygt meget. På en måde savner jeg lidt det der sådan meget blonde hår, men på den anden måde kan jeg også godt lide det lidt mere naturligt. Jeg ved ikke, om I har lagt mærke til det, men jeg får heller ikke lavet lash extensions længere. Jeg er bare sådan generelt blevet meget mere naturlig. Føler jeg. Ikke fordi jeg var sådan en dulle før, men sådan, jeg har ikke det der helt lyse hår og sådan noget. Nogle gange kan jeg godt savne det. Jeg så for eksempel en vlog i går, hvor vi var i byen, og jeg så bare virkelig godt ud, synes jeg. Men det kan jeg selvfølgelig også godt se ud nu. Jeg tænker måske, at jeg beholder det i hvert fald sådan til den her, sådan nu her, hvor det er vinter. Og så til sommer måske, før jeg det lyser ned igen. Jeg skal jo også til Australien her i januar, og det glæder jeg mig sindssygt meget til. Skal der hen i 3 uger? Nå, men jeg tænker i hvert fald bare lige, at jeg lægger min makeup færdig, og så vender jeg tilbage. Okay, jeg opdagede så lige, at jeg har ret mange hår her. Det gør jo pissen. Det gør seriøst så ondt. Jeg forstår ikke dem, der ikke synes, det gør ondt. Jeg kan også være græde, når min bryn dame plukker. Nu er det det andet. Au, der kommer igen noget ud. Au. Okay, der kommer tilbage.
Hold kæft, lip liner gør noget, hva'? Jeg har lige fået gjort mig klar, så nu skal jeg egentlig bare filme den der kampagne. Det er simpelthen så godt vejr. Altså, solen skinner, og det er bare virkelig rart. Og der ligger sådan sne op på tagene. Så jeg arbejdet kalder, og så kommer jeg tilbage. Nu har jeg lige fået filmet mit content, jeg har fået det redigeret, og nu skal jeg egentlig bare sende det til godkendelse. Klokken er 1:30, så jeg vil egentlig bare lige få sendt det her, og så skal vi først også til at ud af døren. Inden jeg smutter ud af døren, så vil jeg gerne lige åbne min chokoladekalender. Det er den 8. Hey, en lille Kinder Maxi. Og den er fra IKEA. Sådan en lækker en. Så er jeg lige kommet i overtaget, og jeg skal lige bare lige ned og have metroen 2 stop. Og så skal vi mod søsteren i Græne. Det ser ret stil ud, det her. Det er min veninde Laura, der har hæklet den her. Hende skal altså være sammen i dag. Lidt hurtigt fit check. Skoene her med for inde i, de er fra Naked. De her mørke grønne cargo pants, de er fra Gina Tricot. De sidder mega godt. Den her grå strik er fra Bershka. Det her, det er en North Face jakke, jeg fandt den på Trendsales. Fordi den er sådan lidt cropped i det, hvilket jeg godt kan lide. Den sidder sådan godt. Huden er fra H&M, og min veninde sælger dem her på Bjerre Bags. Lad os komme ud af døren. Det er min vandre. Vandre. Hvor er min vandre? Vandre. Perfekt. Jeg er lige kommet hjem fra min lille bytur. Klokken er 3:15, og jeg vil lige vise jer, hvad jeg fik købt. Jeg manglede gavepapir, både til mine pakkelejsgaver, men også til mine julegaver. I synes, at Migræne har det her mega flotte noget. Så har jeg simpelthen også købt det flotteste gavebånd. Det passer bare virkelig flot til de her, synes jeg. Så købte jeg nogle juleservietter. Jeg købte nogle til- og frakort. Pigerne, jeg har aftalt, at vi skal have 3-5 små pakkegaver. Så jeg har fået købt 3 af dem. Det kan godt være, at jeg lige finder 2 ekstra også. Men jeg købte det her til sådan noget hot chocolate. Så putter man det ned i varm mælk, og så smeltede den der chokolade. Så købte jeg den her. Den købte jeg bare i normal. Og så fandt jeg sådan en American Pancake Mix. Og jeg var som sagt også lige normal. Der bruger jeg de her, som jeg bruger til, når jeg skal vaske tøj. Virkelig gode. Det er sådan en klude, man sætter i, og så for eksempel her, så opfanger det bare sådan det overskydende farve eller skidt. Og her, så gør det bare dine hvide ting ekstra hvide. Så købte jeg store vatrundeller og en ny tandpasta også. Så det var, hvad jeg lige fik købt. Og jeg tænker, at jeg vil lave mig en avocadomad nu til frokost. Så vi tager lige noget rugbrød her. Føj, hvad sker der? Er det der muk? Jeg har lige købt den. Vi prøver en anden. Okay, den var lidt bedre. Så er der mad. Klokken den er 4:15, og jeg skal egentlig til at gøre mig lidt klar. Jeg tager altså lige et bad, fordi mit hår, det er sådan ret fedtet. Det bliver mega fedtet nu her, efter jeg stoppede på isotretinoin-piller. Jeg fik overhovedet ikke fedtet hår, da jeg var på de piller, fordi de som sagt udtørrer alt ud. Så jeg fjerner i hvert fald lige den makeup, jeg fik lagt i dag. Så hopper jeg lige ind i badet, og så gør jeg mig lige sådan klar på ny, eller hvad man siger. Jeg tænker faktisk også, at jeg ligger lidt selvbruner, fordi at jeg skal have sådan en outfit på i byen i aften, hvor man kan se lidt hud. Jeg glæder mig mega meget. Jeg har lige været i bad, og jeg har lige lagt selvbruner, som I nok kan se. Jeg har brugt den her fra St. Moritz. Deres Fast Tan Mousse. Jeg har lige prøvet den før, det første gang, jeg prøver den. Men nu sidder jeg lige ved mit make-up-bord, og jeg har været i bad og lagt selvbruner, og klokken er nu 16:44. Vi har booket bord på en restaurant, der hedder Bazaar. Den ligger inde i byen, og vi har booket til 18:15, så jeg har god tid, men det elsker jeg også at have, når jeg skal gøre mig klar sådan her. Jeg skal jo faktisk lægge sådan min glam make-up nu. Det vil jeg bare få gjort, og så tænker jeg, at jeg vil sidde og se lidt YouTube eller sådan noget imens. Så har jeg simpelthen fået gjort mig klar. Så på restauranten kommer jeg til at se sådan her ud. Bukserne her, de er fra Naked. Den her top, den er fra Zara. Min bolero, den er fra Shein. Og mine smykker, de er bare sådan lidt blandet fra Camille Brink, By Biel, et ur for Garber på. Så ja, jeg skal egentlig bare ned og have metroen, og så skal vi hen mod restauranten. Så er det bare ud af døren. Hej, vlogger! Ja. Hvorfor? Åh, nej! Så nu, der sidder vi inde på Bazaar, og vi er simpelthen samlet.
Så vi har Myrna her. Lav. Hej, hej. Og det hele er lavet min taske. Kan du tage den op, så jeg kan se, hvad det er? Og Mene skal med at smage en rødvin. Så vi har bestilt en vin til deling, og så har vi bestilt en masse små retter. Nu er vi simpelthen kommet hjem til mig. Jeg har skiftet outfit, så jeg skal have det her på. Jeg synes, det ser bravende godt ud. Jeg har også lige krøllet mit hår lidt, og ja, drager mod det lilla i lys. Godt, Tia! Nu er vi simpelthen kommet til det er Lauras indiske track. Der er lige sådan nogle rhinestones på. Det er sådan lidt The Look i aften. Laura. Oh my god, Kylie Light. Kom, vi spionerer på lyset. Ej, vi med det. Fokus. Jeg vandt over min gruppe. Jeg vandt over klasse. Alle gav. Okay, for at bringe lidt seriøsitet ind over det her. Louise i 1.G lavede en mega god tale omkring feminisme. Så hun kom videre til sin debat. Og så kommer ham her, bip, og laver en antifeministisk tale om vinder. Og vi er alle sammen i chok over, hvordan noget så latterligt kan vinde. Min tale var fucking god. Jeg får gerne lige sige en ting. Ude med nudisten. Hey guys. Det er bare, at du kan huske din tale. Jeg kan huske mit gruppespil fra 3. klasse på tysk. Det er derfor, du kan tysk. Du var ja. Ach, jo, så vi kan ikke smide mig i fysioterapeutobien. Aber Maria, man muss noch ein bisschen meine gehen. Ja, meine Freunde, das ist deutsch. Fatter I det? Nå, nu er det nødvendig. I'm done with you. No. Hvor var du? At lave grin med mit grin, når du selv har. Hvorfor det gør det gerne? Det lyder sådan her. Det gør du også gerne. Fucking widows. Jeg spiller. Ja, det er vi. Jeg vi kan ikke smide mig i fisse, som jeg står ved. Kom nu, Laura. Jeg vil ændre, hvad det er, og jeg stikker op til din norskjern, og det er du. Men jeg vil ændre, hvad det er, Katrina, og du er en jævlig vildt. Hvad er det? Hvad er det? Don't fuck with me. Oh my god, what the fuck? Jeg har været til at få det. Så ender det med 20. Det er så fint. Det er klik. Det bliver meget interessant at redigere. Ach jo, vi kan ikke smide mig i fysen. Du er bedst. Hold da lidt dødt talket på tysk. Så som I kan se, er det en ny dag. I dag er det fredag den 9. december 2022. Klokken den er lidt i 16, og jeg har fået optøet min and, fordi i dag skal vi som sagt holde julefrokost. Fuldstændig kaos. Jeg holdt jo pre i går. Ikke nok med, at jeg er tømmermænd i dag. Så skal jeg også rydde op og gøre rent og alt muligt, og jeg er fucking tidspresset. Og jeg skal have lavet den her and. Jeg har lavet and en gang før, for 2 år siden alene. Man skal jo vitterligt tage hånden ind i andens numse og tage ting ud af anden. Man skal tage dens indvold ud. Jeg skal lige hurtigt se en YouTube-video på, hvordan man gør. Så det skal... Fuck, det har bare blivet godt det her. Jeg dør. Jeg kan altså ikke lide sådan noget her. Men jeg har fået den optaget, og jeg har tændt min ovn på 125 grader. Eller nej, det har jeg ikke. Det er det, jeg skal nu.
Jeg vil ikke røre ved den. Det er min and. Vinger. Tag indmaden ud. Det kan jeg simpelthen ikke. Har de taget indmaden i en pose? Min veninde ringer. Hej. Hvad så? Dens hals er der. Du skal bare tage en handske, og så skal du bare tage en hånd i, og så kigge væk, og så trække det ud. Prøv at høre. Det der, ikke? Den har en hals. Hvordan skal jeg få halsen ja, af? Ja, du skærer halsen af. Kig på YouTube. Du må se lige til. Okay, for det første er der noget ind i den numse, jeg skal tage ud. Og for den andet... Den skal du bare af, jo. Det siger skvuld. Jeg har sådan nogle havehandsker. Det er godt, Lisa. Det kan godt. Der er jo fucking meget blod i halsen. Ja, no shit. Sådan. Puha. Nu skal jeg tage det der ud af numsen på den. Jeg tror faktisk, det er i en pose. Nej, hvor er det pisse smart, det der. Skal jeg... Der er jo blod indeni. Dyret her. Du skal prøve lige at stikke din hånd i, og så bare lige være stikker, for at der ikke er noget i. Ej, det tør jeg ikke. Kig, jeg har vildt lidt min hånd inde i den. Der var noget. Ja, altså, hvor er du bange? Hvordan skal jeg... Fordi det er fucking ulækkert. Jeg ved ikke, hvad der er derinde. Okay, men det er ikke noget, der er levende. Bare gør det. Det er lidt synd, faktisk. Godt, jeg ikke gør det her. Normalt. Det er fucking ulækkert. Jeg kan ikke klare at se det der. Smider lige den her flap af ud. Lisa, har du noget citron? Status er, at min and har været inde i ovnen i en time nu, og jeg synes, det lugter blod. Der var bare sindssygt meget blod inde i den der, men jeg prøvede at skylle det væk. Jeg har set en tutorial på YouTube, og den siger, at her efter en time, så skal den simpelthen vendes. Tænk, at der er sådan en krabat derinde. Jeg skal i hvert fald lige putte 1,5 liters vand derned, og så vender jeg den lige om. Altså... Stop. Altså, jeg tømte den for blod. Hvad sker der? Men den er i hvert fald vendt om. Det ligner sådan næsten hele en flæskesteg. Jeg facetimede lige med Aya og hendes mor, og de er kurder begge to. Og de sagde, at jeg skulle lave sådan en lækker paste her. Jeg ved ikke sådan, hvor juleandsagtigt det er, men jeg har lavet den af lidt tomatpuré, limesaft, nogle krydderier og nogle fede hvidløg. Og så har jeg sådan blendet det, og så har jeg faktisk smurt den over anden. Det kan godt være, at det ikke bliver sådan en totalt traditionel juleand, men det bliver så en juleand eller Middle East. Jeg har lige lagt en dug på bordet her, og så har jeg egentlig bare prøvet at pynte lidt op. Jeg har også stillet alle mine stearinlys her, så dem tænker jeg sådan, at jeg tænder, så det bliver sådan mega hyggeligt. Jeg har også fået pakket mine pakkekalendergaver ind, og det står egentlig rimelig godt til anden. Klokken den er 18:52, og jeg har simpelthen lige fået lagt lidt makeup og kommet i en flot kjole. Mine veninder, de er her klokken 19. Jeg tog by the way også lige en skylle. Laver jeg lige mine læber. Så jeg tager lige nogle smykker på. Så I kan simpelthen lige se mit outfit her. Jeg har bare nogle sutsko og nogle strømpebukser på. Og så har jeg den her flotte kjole, som jeg har købt inde hos Naked. Og så har jeg bare krøllet mit hår fra i går der. Og så har jeg taget den her hårbøjle. Jeg ved ikke, hvor jeg har den fra. Tiger eller sådan noget. Klar til julefrokost. Okay, that's so fun. Og så er der jul på vest. Hvad siger din røg ud? Nej. Jo. Ej, what? Så er ikke mere æg. What? Hold kæft, jeg er sulten. Louise, du har ikke lavet en skid. Af alle mennesker. Ej, hvor hyggeligt. Hej guys, velkommen til det video. Status er lige nu, at Louise og Aya er i gang med at lave mad. Så sidder vi sgu bare lige her og hygger. Så bare her og hygger lidt til julefrokost. Okay, der er en af jer, som har lige så stor dress code. Hvad da? Bare fordi jeg ser hyggelig ud. Den der ved, det ved, den der ikke ved, det ved ikke. Er det ikke sådan noget der? Skal vi taste her? Ej, så er det fræk lortiness. Au. Hvorfor er det blevet karamel? Karamelliseret? Er det fordi, den er for høj? Nej, den er for mega lav. Ej, ja. Og vi får ondt i hjernen af den her. Det er du ikke rørende. Så skal vi have spiseskab. Nå, jeg har rørt det. Jeg tror, det smager det samme. Du skal bare lægge salt på, og så undgår vi at tage det der karamel med. Skal vi ikke bare gøre det? Vi klarer det meget godt. Så er anden kommet ud af ovnen. Ej, det ser virkelig lækkert ud, det der. Oh, you did it. Sara er kommet, men hun er desværre syg, så hun står lige og popper nogle panodiler. Der er også fodbold i aften. Åh, hygge. Hey. Det er Nederlandene og Argentina, der spiller. Messi, Messi, Messi. Hvad er det, de siger? Sig det, sig det. Messi, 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 Messi. Det var dårligt. Sig det igen. Nej, jeg kan ikke. Altså, overvej, synes jeg, hyggeligt det her. Det er så hyggeligt. Okay, ikke så hurtigt, ikke så hurtigt. Det er en baggød her. Dagens ret i dag. Og den har sagt, at fucking money. Ikke sig til mig, jeg kan fucking galt, så skal jeg.
Vi har fået ryddet op og gjort rent, mega rart. Ovnen, den er også klar til, at vi skal lave æbleskiver om lidt. Der er en, der har været hyggetøjet. Ja, lige her. Hvad skal der ske? Vi skal lave kakkelej. Yes! Jeg slog en dur. Kom nu! Hvorfor er det, vi stresser? Pis. Ja! Nej! Vi så er det sådan, der hele ja! Giv mig til! Det var sex, det sagde. Yes! Ja! Yes! Yeah! Yes! Manifest! Yeah! Der var ikke det. Okay, så status nu er... Hvor mange gaver har du? Jeg har fået 3 gaver. Jeg har også 3 gaver. 6. 8 gaver. Men! Ja. Okay, vi er klar? Ja. Jeg hedder dig. Yes! Der er jeg sgu tage på Aya. Du er så mange. Alle som tage på Aya. Nej, hold nu op. Fuck dig. Kom nu, piger. Yes! Yeah! Yes, man! Var det begge piger? Yes! Louise! Louise! Yes, for hvor mange er jeg? Vi har trænet med ældre. Nej! Nej! Fuck, jeg fik en ældre-tikker. Yes! Nej! Louise! Yes! Yes! Kom med! Er det liv eller død? Jeg havde ikke nogen før, og se mig nu. Louise, kom nu. Ja. Nej. Hvad slog hende der? Så rart. Okay, hvad er det? Nej, ja! Jeg havde ingenting, nu har jeg det her. Så er det det der med, hvor man pakker gaverne op, og så... Nej. Ej, kan vi ikke? Det er jo fucking sjovt. Vi åbner alle gaver. Vene, hun har sagt nej, hvis hun havde mig. Hvad? Nogen, der har bare fået serum B. Det har jeg også. Nå, I er færdige med at åbne. Nej. Jeg føler, der er sådan lidt presset stemning hernede i hjørnet. Ja, hvor det gik sådan bedst til at starte med. Ej, Sara, jeg blev rocket. Hvad? Det var sådan, det er fra mig. Ej, det skal da gå. Når man lægger mig op. Det er så anti-Louise, som går. Ja, Louise gik lige. Du har den jo forkert på. Jeg kan jo ikke få det ned over ansigtet, du skal. Hvad kan man så ikke se store hovedet? Årets pakkelej. Det her, det synes jeg er nogle gode gaver. Vi har lige set straffesparksfinale Holland mod Argentina. Og nu er der blevet lavet æbleskiver. Æbleskiver? Vidste jeg godt, at en rigtig dansk æbleskiver var sådan noget af æble? Så vi har fået ryddet helt op igen, og mine gæster, de er faktisk smuttet. Jeg står egentlig bare ved at fjerne min makeup. Det har været 2 sindssygt sjove dage, og jeg håber, I har nyt at komme med. Hvis du har set hele vejen hertil i den her vlog, så vil jeg for det første sige tusind tak. I hvert fald tusind tak, det betyder virkelig meget for mig. Og så gå ned i kommentarfeltet og skriv, hvad klokken er præcis, når du ser det her. Så ved jeg for det første, at du har set hele vejen hertil, og så vil jeg selvfølgelig like-reacte dine kommentarer. Så ja, tusind tak, fordi I så med, og så ses vi selvfølgelig på næste mandag og i alle mine nye fremtidsvideoer. Godnat og hej.